Jeg hedder Jonas, jeg er 30 år. Jeg bor i en dejlig lejlighed på Frederiksberg. Jeg arbejder i Frederiksberg Kommune med udvikling og miljøvenlige alternativer. Men som jeg ikke rigtig kan lægge skjul på, så har jeg en stor passion for musik. Både at lave selv, men også at spille plader. Det er det bedste drug, der er i verden, det er at få sådan et helt fyldt gulv, der går amok foran en til det musik, man har valgt. Altså, det musik, jeg spiller, er elektronisk. Altså, nogen vil jo bare kalde det techno og skære det over en kamp. Men altså, det er jo elektronisk form af, ja, det er techno, men det er også housemusik. Det er glad elektronisk musik, hvis man kan sige det sådan. Hey, man. Hey, hvad så, man? Godt at se dig. Kom ind lige måde. Tak. Hvad kører du her? Så har du tandsbarn i gang? Jeg tager med Dansebjørnen. Dansebjørnen. Møps, Philip Barber. Jamen, nu har jeg fået besøg af min gode ven og DJ-kollega, Ian Bang. Super cool fyr. Virkelig musiknørd også. Der er virkelig mange, der har en forestilling om, at en DJ, han hiver damer med hjem hver aften, laver ikke andet end en stor flirt med pigerne på gulvet, står og drikker og er i bund og grund bare en player. Jeg ved det tit. Altså, det er virkelig tit, at jeg sådan, hvis jeg snakker med en pige, og hun ligesom får at vide, at jeg laver det her, så er det sådan ligesom, nå, okay, jeg skulle også nå et tog her om lidt. Det kommer jo altså meget an på, hvad for en type DJ man er, og hvad for en type person man er. Og i forvejen er Jonas ikke den, der er den allermest udadvendte over for damerne. For det andet, så er, når Jonas er ude i nattelivet og er på arbejde, som man er som DJ, så er man koncentreret omkring det, man laver. Man står ikke bare og spiller Rihanna og trykker play. Som de gør ude på Crazy Daisy, ude på Plovfuglen. Ja, ude på Plovfuglen. Der koncentrerer man sig om, hvad man laver, og sørger for, at musikken der hænger godt sammen. Og så har man altså ikke tid til at stå og flirte og score damer. Jamen, det der med, at folk tror, at DJ's bare har været af damer, der passer jeg sgu ikke rigtig ind. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst scorede en pige ude i byen. Og jeg er dårlig til at score. Ja, det er jeg sgu nok. Jeg kan stå foran 2.000 mennesker på en fyldt klub og være det lykkeligste menneske i verden. Men når jeg skal gå ned og snakke med en tøs, så får jeg sgu ret små også, må jeg nok indrømme. Jonas er måske en smule genert, når det kommer til damer, tror jeg. Og det ved jeg ikke, om man skal se som en svag side, men det kræver bare lidt mere... lidt mere indsats fra damerne for at komme til at lære ham at kende. Altså, det der med at gå på jagt, som der åbenbart er nogen, der kalder det, det duer jeg sgu ikke til. Den er sådan mere så bøvlet at synge op, den her. Jeg leder efter en kvinde, som har en lille smule mellem ørerne. Hun behøver sikkert være super klog og have den vildeste uddannelse, men hvis alt kommer som en overraskelse for hende, så er det sgu lidt... Det er lidt kedeligt. Et godt råd til en pige, der gerne vil på date med Jonas, er at måske lige se et par dokumentarer omkring Deep House og Techno. Eventuelt læse lidt op på filmnørderi. Og så gro en rimelig grov sans for humor. Så er du godt rustet. Sådan en helt blank Paradise-tøs, det gider jeg sgu ikke. Det gør heller ikke noget, hvis hun ikke er 2 meter højere, end jeg er. Det er sgu lidt ærgerligt. Han skal have en kæreste, der har et godt glimt i øjet, og ikke er kedelig i hvert fald. Det er helt sikkert. Ikke for tyk og nem at snakke med. Altså, det er måske lidt overfladisk, men hvis hun er virkelig, virkelig tyk, og virkelig svær at snakke med, så er det sgu op ad bakke. Altså. Det gør ikke noget, at man er lidt sporty i tøjet, eller man ikke dresser sig helt vildt op hele tiden, men måske lige frem,
at forsuppe fuldstændig og være meget sport, og så klæde om til Crocs, og det er måske der, ikke lige... Der er jo ikke nogen, der ser godt ud i Crocs. Nej, Crocs det er i virkeligheden bare, det burde bare forbydes fra dating-cirklen. Altså, det skal man bare... hvis man har nogen, skal man bare smide dem ud. Ja. Pige med huller i hele ansigtet, synes jeg ikke er super attraktiv. Hun må gerne være feminin. Så har jeg bare et eller andet for langhårede piger. Sådan en skalletøs, det tænder jeg sgu ikke ret meget på. Hvis du synes, jeg er interessant, så find mig på dating.dk. Jeg hedder Jonas_K. Meget originalt, men det hedder jeg.